for, at vi sang sange en gang imellem i sådan et fællesrum. Og i den forbindelse, så sidder vi så til frokost i Bagsvær i et af de små lokaler. Og sidder vi og taler om det her, og griner lidt frem og tilbage og taler om, at det kunne faktisk være sjovt at lave de syngende konsulenter. Og så siger Anne-Mette, okay, det skider jeg på. Jeg giver Anne-Mette til den første konsulent, der synger på et førstegangsmøde. Og jeg sagde ingenting, jeg tænkte, det gør jeg sgu. Og så skulle jeg på et førstegangsmøde dagen efter sammen med Claus Christensen. Og inden vi går ind, så siger jeg til ham, du skal altså ikke blive forskrækket, men det kan godt være, at du begynder at synge. Okay, han tager det rigtig pænt. Og så sidder vi inde på det her møde, og så siger jeg, altså ked af det, men jeg bliver nok nødt til at synge. Så tog han egentlig meget pænt, ham her kunde. Og så fordi så kan jeg ikke huske det første vers, så jeg sidder lidt der. Så starter jeg selvfølgelig med andet vers. Jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle tage begge vers. Men jeg starter med andet vers, og så bliver man jo også nødt til at tage nummer et. Så jeg tog simpelthen to vers. Og Clausen bare lænet tilbage og sidder der i stolen og over kors. Og sidder bare og smiler. Og det samme kunde sidder også bare fuldstændig noget mindre. Og jeg sidder der og synger. Og da vi så er færdige, så siger kunden så, hvad var det med det her sang, den hed? Så siger han, det hedder Fætter Mikkel. Ja, men så siger han, det jeg synes faktisk, han er meget god, fordi jeg har en nevø, som hedder Mikkel, og han konfirmerer sig lige om lidt. Så jeg kunne godt tænke mig, den her sang, så ved, om vi gjorde det, ved jeg ikke, men han sagde i hvert fald, efter den her oplevelse, så glemte han mig nok ikke sådan lige. Og da vi kom ud næste gang, så skrev han bare på mail, bare du ikke synger, så vil jeg nok. Så jo, det var en oplevelse. Er det, vil du synge for? Jeg har sunget rigtigt. Nå. Er I klar? Skal vi ikke op og slå? Ja, melodien! Den kan jeg nødt. Ja, det kan jeg. Spillede han på en gammel spand, for han var en spillemand.